Der er ikke meget i børnenes opvækst, man som mor glemmer. Men alligevel er der de der særlige dage, som vi kalder aquadage. Børnene snakker stadig om, at de fik lov at give odderne med. Om de stribede vildsvineunger. Fiskene og hygge med snubrød ved bålet. De kan bestemt også huske deres far brænde pølserne på grillen, fordi han plaskede rundt på vandlegepladsen. Gode oplevelser og minder samler vi på, og vi har heldigvis rigtig mange af dem her fra Aqua. Aqua Aquarium og Dyrepark i Silkeborg. Vildt naturligt og fyldt med gode oplevelser for hele familien.